Nogle gange så er det let at glemme, at man selv har været iværksætter en gang, når man har været i gang i 20 år, som vi efterhånden har været i Saxo Bank. Vi fejrer faktisk 20 års jubilæum den 15. september i år. Men sandheden er jo, at langt de fleste virksomheder engang er startet helt i det små, og at selv de allerstørste selskaber har haft en iværksætter og tak for deres opstart og deres succes. Og selv den længste rejse begynder som bekendt med det første skridt, som kineserne siger. Og det kunne man passende omskrive til, at selv den største virksomhed meget ofte begynder med en iværksætter, der er startet helt i det små. Hvis man skal tænke langt tilbage, så kan man tænke på Mærsk Mc-Kinney Møllers bedstefar, som gik fra hus til hus i Svendborg for at skaffe penge til sit første virksomhed. Han rejste aktiekapital med 50 kroner ad gangen. Man kunne også nævne sådan en som John Pemberton. Han nåede kun at fremstille nogle få tusind flasker af den drink, han opfandt, Coca-Cola, før han døde i 1888. Og han nåede faktisk kun at have virksomheden i 2 år, og havde da nået at sælge store dele af firmaet inden sin utidige død, og det må siges at være et godt og tidligt eksempel på, at man skal ikke udvande sin ejerandel alt for tidligt som iværksætter. Og så er der jo alle garagehistorierne. Garagehistorierne er blevet en del af Silicon Valleys myter og legender om, hvordan nogle af vores tids største succeser er blevet startet af iværksættere, der kæmpede mod de samme hindringer og begrænsninger, som iværksættere står overfor i dag. Den fornyelse, entusiasme og kreativitet, der er iværksætternes kendetegn, går som regel hånd i hånd med økonomiske udfordringer, der mange gange truer med fiasko og kollaps. Og derfor så har jeg stor respekt for dem, som enten har startet egen virksomhed eller overvejer at gøre det. At blive iværksætter i Danmark er langt fra den nemmeste vej, man kan vælge gennem livet. Skattesystemet betyder, at opsiden er meget begrænset, og konkurslovgivningen på den anden side er så drakonisk, at downsiden kan være meget betydelig. Det er svært at finde kapital, ikke mindst efter den absurde iværksætterskat, som den sidste regering indførte. Der er håb om, at den bliver fjernet nu, men lad os se det ske. Og generelt så er den offentlige mening jo delvis bag iværksætteren, når man starter, men så snart man får succes, så vender den så ofte imod iværksætteren igen. Bureaukratiet er betydeligt, og om ikke andet, så vil man i hvert fald lære en masse spændende formularer at kende. Hvis man begår en fejl, så er der kontant afregning fra myndighederne. Men hvis de begår en fejl, så kan man normalt kigge efter i vejviseren efter kompensationer og undskyldninger. Kære venner, det I gør, det er det rigtige. For det I kommer til at opleve ud over alle de kedelige ting, som jeg nævnte, det er friheden og selvstændigheden og skaberevnen på en måde, som de fleste desværre ikke får lov til at gøre det. I bliver ikke nødvendigvis rigere end en lønmodtager, eller i hvert fald en dygtig direktør i en virksomhed, men I viser mod og ansvarlighed ved at træffe en beslutning om at blive iværksætter. I viser vejen for et samfund, hvor krævementalitet og offerroller og uansvarlighed desværre er blevet normen. I viser faktisk den eneste vej frem for Danmark, hvis Danmark også i fremtiden skal være et rigt og fremgangsrigt land. Men jeg synes, når alt det er sagt, så er det meget vigtigt at huske på, at når I gør det her, så er det jo først og fremmest for jeres egen skyld, at I vælger den vanskelige vej i stedet for den nemme. Det her drejer sig om jeres liv og jeres frihed og jeres drømme, der skal udleves.